Vi ses i Bibelen. Meget mere Bibel. Bibelen. Så kører det for dig. Et par bibler kommer på bordet, og pludselig bliver samtalen meget hyggeligere. Bibelen. Because you're worth it. Bibelen undgår brøler. Bibelen. Kvadratisk, praktisk, god. Ring, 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 banana phone. Enormt dyr. Enormt. Bibel. Vildt dyr. Vildt. Bibel. Rasende dyr. Rasende Bibel. Ja, klokken er 10 om formiddagen i Danmark. Så kigger Bibelen. Læs den, mens du har gejsten, når du er 70, 12, 14 eller 16. Gør det, du er bedst til. Det gjorde Jesus. Bibelen vækker en tiger i dig. Den er great! Scheisse! Ej, tis. Ja, du var fedt. Ved Lucifer! Ej, hvor nederen. Ja, det er surt at finde ud af, at du kan få Bibelen, når du lige har købt en anden bog. Jag känner en båt, hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna det så hårt. Hon röjer upp i våran kanal. Jag vill berätta för dig att jag känner en båt. Bibelen. Det gode råd gør forskellen. Ja, og kend den på striberne. Bibelen. Åben 24 timer i døgnet. Bibelen fjerner alle pletter. Og til sidst en advarsel. Den kan indeholde spor af jordnødder. Det er en ommer.